Vokser modstanden mod regeringens kriseplaner, og det er ikke bare fagforeningerne, der gør oprør mod nedskæringer og højere skatter. Nu kommer modstanden også fra almindelige borgere, der simpelthen nægter at betale. Vin- og spiritushandler Angelos Belitsakos er en mand, der er vant til at svare enhver sit. Men nu er det slut. Det er sådan at bænne στο σπίτι σου med en όπλο κάποιος και να θέλει να του δώσεις το πορτοφόλι. Θα αντισταθείς. Og forklaringen kommer her, for ikke bare har Angelos Belitsakos set sin omsætning styrtdykke på grund af krisen. Από εδώ και πάνω, όλα τα ουίσκια αυτά που βλέπετε, πάνω από 1,5 χρόνο έχουν να πουληθεί έστω και ένα. Den græske stat har nemlig, i krisens navn, udskrevet en ekstra regning, der svarer til en tredjedel af hans årsindtjening. Είναι 300 ο κεφαλικός φόρος, επειδή έχω κατάστημα. 2,500 η περαίωση. Και τρίτον είναι το κατάστημα σαν ακίνητο, αλλά 800 ευρώ, είναι 3.600 ευρώ. Men nu har Angelos Belitsakos altså fået nok, sammen med flere andre småhandlende, har han skriftligt meddelt skattevæsenet, at han har indført sit eget skattestop. Δεν έχουμε να πληρώσουμε παράνομα χαράτσια. Og det er ikke bare de handelsdrivende, som gør oprør. Τα εισιτήρια τον τελευταίο χρόνο έχουν αυξηθεί σχεδόν στο 100%. Bevægelsen kalder sig Vi betaler ikke, og den er grebet om sig, især inden for den offentlige transport. Den der bliver med der stiger til telefonia, den bliver med der stiger til metro, den bliver med der stiger til dimosia med samme magiske metaforas. Også på motorvejene har Vi betaler ikke bevægelsen slået til. Og det folk gør, det er, at de kører frem mod bommen her, hvorefter de går ud og selv løfter bommen op og kører videre uden at betale. Det ligner et oprør fra midten og et oprør fra de politiske yderfløje på en og samme tid. Intet under, at myndighederne nærmest virker handlingslammet over for den form for civil ulydighed. Υπάρχουν ελεγκτές τους οποίους καταγγέλνουμε και επειδή δημιουργούν προβλήματα ενίοτε στους πολίτες. Ωστόσο, σήμερα εκτιμάμε ότι ένα μεγάλο μέρος των πολιτών, υπολογίζουμε ότι αυτό είναι γύρω στο 30% τουλάχιστον, συνειδητά δεν πληρώνει εισιτήριο. Heller ikke Angelos Belitsakos har hørt noget fra skattevæsenet, imens forsøger han at holde sit firma kørende i det mindste året ud, så han som 60-årig kan lade sig pensionere. Og den nye ejendomsskat, som vi hørte om i indslaget, den er allerede stødt på problemer. Den skal nemlig betales over elregningen, men de ansatte i det statslige elselskab siger, at de nægter at være med til at opkræve pengene.